I denne præsentation vil vi forsøge at lave en helhedsvurdering af Helle Thorning-Schmidts nytårstale i 2014. Vi vil forsøge at komme omkring de forskellige elementer, som vi har observeret i talen, og vi vil forsøge at analysere brugen af blandt andet appelformer, transaktioner, og vi vil kommentere på det visuelle indtryk i tv-udgaven. Det første vi har set på er, hvilke genre der er tale om. Og som vi vurderer det, så mener vi, at der er tale om en kombination af en lejlighedstale og en politisk tale. Helle Thorning prøver at fortælle os forskellige ting omkring de ting, der er sket politisk i løbet af det forgangne år, samtidig med at hun får flettet sin egen mor ind i talen. Denne kombination af en lejlighedstale og en politisk tale er ikke ukendt og benyttes af mange politikere i situationer som denne. Det er en god måde at få talen til både at virke som en reminder for, hvad der er opnået i den forgangne tid, samtidig med at man får et mere personligt indtryk af taleren. Det næste vi har set på er nogle transaktioner i forhold til hele talen som sådan. Og det vi har kigget på er Helle Thorning-Schmidts fremtoning på skærmen. Det første vi har kigget på er omgivelserne. Start og slut et billede af Christiansborg, magtens centrum, som på den måde fra starten af allerede viser os og fortæller os, at her er magtens dame, statsministeren, hende der har magten til at kan få ting til at ske. Selve bygningen, hvor resten er optaget, er Marienborg, og det er heller ikke valgt uden grund. Det er et fint stykke bygningsværk. Det er nogle store stuer. Det er nogle pæne stuer, og man får indtryk af en ro og en tillid, der er skabt omkring blomster, omkring stearinlys, omkring de dejlige omgivelser, de bløde sofaer, som man kun kan ønske sig hen til at sidde i. Man kunne have taget optagelserne hos hende selv, men det ville nok ikke virke helt på samme måde. Hendes placering på skærmen er lidt asymmetrisk i forhold til selve midt af billedet. Og det er sikkert heller ikke helt uden grund, at det er valgt på den måde. Det gør, at man netop kan se lidt af baggrunden af stuen bedre, i og med at hun sidder lidt forskudt. Det er ikke så meget, så det forstyrrer øjet, men det er nok til, at man får et bedre billede af stuen. Hun sidder også i øjenhøjde, så man får en god idé om, at man snakker med hende. Det er en såkaldt voksen-til-voksen relation, man har med hende. Og øjnene er vendt hos os, eller mod os hele tiden. Hun når kun at kigge kortvarigt ned, når hun bladrer i sine papirer. Og det virker rigtig fint. Appelformer, der er brugt, der er jo 3. Der er logos, vi har patos, og vi har ethos. Og hun kommer meget fint omkring dem alle sammen. Hun kan bruge af logos, når hun taler til os om, hvad vi kan gøre fremadrettet. For eksempel bruger hun historien om den ældre dame, som vil et instruktionssæt kan tage strømper på, og dermed være medvirkende til, at hendes egen hverdag bliver bedre. Hun kunne have snakket om bedre livskvalitet, men så langt går hun dog alligevel ikke. Men det er alligevel en tale, der fortæller noget om, at vi selv som personer kan gøre noget for at gøre det lidt bedre. Det næste, hun snakker om, det er hendes patos, som hun benytter sig af. Det er jo noget, der fortæller lidt om hendes følelser, der er, og hendes oplevelser om blandt andet Mandelas begravelse. Med sætninger som, Danmark støttede Mandela af det sydafrikanske folk, og igen med Danmark har stadig soldater hernede, og mange danskere har betalt med deres liv, fortæller hun, at det har haft omkostninger, men at det ikke har været forgæves, og at vi stadigvæk skal have hjælp for øje, når vi snakker om ting, også der sker uden for landets grænser. Hun indtager en alfaderlig, eller her en almoderlig rolle, som den store landsfadermoder, som prøver på at glatte lidt ud og sige, det går nok, selvom vi må yde nogle ofre. Hendes ethos bruger hun ved at fortælle lidt om sin egen mor og ved at besøge hos Varla. Hun prøver at få vores tillid ved at snakke om nogle nære ting i hendes egen dagligdag, hendes egen familie, og hun gør det samtidig i de hyggelige omgivelser, som gør, at vi føler, at det er rigtigt og velment.
Vi har også kigget på Laswells kommunikationsmodel for at se, om den kan benyttes her, og Helle Thorning-Schmidt har været hele vejen rundt. Afsenderen er jo klar. Landets statsminister taler til os. Modtageren er lige så klar. Det er befolkningen, det er dig, det er mig, som sidder for at høre på, hvad der måske er på vej til os. Meddelelsen bliver også pænt leveret, pænt pakket ind i de vanlige fortællinger om det, der er helt. Det er ganske som vi forventer det, og der er sådan set intet nyt i meddelelsen. Mediet er fantastisk. Intet kan som tv i bedste sendetid ramme flest mulige seere. I alt blev talen set af 1,7 millioner seere, og det må siges at være fint ramt. Til sammenligning kan nævnes, at hendes majestæt dronningens nytårstal dagen før blev set af godt 2 millioner seere. Formålet med talen er nogenlunde klar. Det er den ordentlige tale til folket, som skal fortælle os noget om fortiden, lægge det op til fremtiden og i det hele taget fortælle, at det går nogenlunde. Virkningen af selve talen kan vi ikke vurdere på det her tidspunkt. Havde vi i stedet analyseret talen fra 2013, så havde man kunne se på de opnåede resultater i løbet af året, der var gået, og hun var kommet nogenlunde i mål. Egentlig støj er der ikke noget af, hvis ellers vi ser bort fra den dør, som ganske umotiveret er filmet med i venstre side af billedet, og som vi har omtalt tidligere. Vi har kigget lidt på selve kameraafstillingen og filmningen af Helle Thorning. Det første, der er lidt utraditionelt i den her tale, er, at der overhovedet ikke optræder nogen ører. Det er ellers meget normalt, at når man ser folk, der bliver optaget, at der kommer et enkelt eller flere ører med. Noget af forklaringen kan måske ses ved, at hun snakker temmelig langsomt, og hun dermed er med til selv undervejs og kan tage sig selv i, måske ikke at komme til at lave disse fejl. Vi observerer også, at der en enkelt gang bliver zoomet ind og ud på hende, og det er fint, det gør det samlede billede lidt mere roligt, og det er fint med et close-up i midten af talen. Hendes tøjstil derimod er lidt undertone i forhold til, hvad vi normalt ser. Det virker sikkert beroligende på en masse mennesker, men vi tror også, at der er nogen, der vil synes, hun ser lidt gammelkoneagtig ud i denne påklædning. Vi er vant til at se hende i lidt mere spraglende påklædning, og efter vores mening havde det ikke gjort noget her. Hendes blik derimod er nærværende. Hun har hele tiden, bortset fra når hun bladrer i sine papirer, øjenkontakt med kameraet og dermed med os seere. Det virker godt og signalerer, at hun gerne vil os. Hun vil gerne tale med os, se os i øjnene, en smule som jeg har intet at skjule. Baggrunden, ja, den virker stilig, rolig og hjemlig. Den får os alle sammen til at føle os hjemme, og vi sidder alle sammen og hygger os, mens talen bliver afviklet. Det signalerer også som lidt i overført betydning ro i fædrelandet. Intet ondt kan ske i disse stille og rolige omgivelser. Når alt det så er sagt, synes vi stadigvæk, at denne dag virker hun lidt for kone. Hun sprudler ikke, som hun plejer at gøre, og hendes fremtoning er lidt stram, selvom selve budskabet generelt set ikke er så stramt. Den samlede vurdering af talen. Ja, vi har været inde på det. Formålet er klart. Afsender og modtager er givet. Meddelelsen OK. Mediet er OK. Virkningen, ja, det ved vi først om et års tid. Og støj er der ikke rigtig noget af i selve budskabet her. Samlet set kommer hun vidt og godt omkring, og vi har alle sammen en fornemmelse af, at rigets tilstand er OK. Men er det nok? Eller ja, det synes vi andre skal vurdere.